ikke. Dansk grammatik kan være en hård nød at knække, men nu kan eleverne i folkeskolen se frem til helt nye undervisningsmetoder. Undervisning det foregår ved en grøn tavle, og lektier laver man derhjemme efter skoletid. Sådan var det, da jeg gik i skole, men måske ikke så meget længere. På en skole i udkanten af Odense, der har man ganske enkelt vendt undervisningen på hovedet. Over morgenmaden forbereder 15-årige Henrik Schmidt sig til dagens matematiktime. Jeg skal ind og se videoen inde på min lærers blog. Og det foregår sjældent med næsen i en bog, men i stedet foran computeren. Jeg har tænkt en lille opgave. Det er videoer, som denne eleverne ser. Her bliver dagens undervisning gennemgået. Og videoundervisningen har sine fordele. Jeg forstod ikke lige helt, hvad hun forklarede der, så jeg prøvede lige at spole en god 30 sekunder tilbage og få det forfra. Med undervisningen og morgenmaden overstået, Ses, mor. Ses, Henrik. Hej. sætter han kurs mod skolen. Henrik Schmidt går i 9. klasse på Højby Skole i udkanten af Odense. Her er det traditionelle oplæg ved tavlen droppet. Godmorgen. Er der nogle spørgsmål i forhold til de film, som jeg har lagt op? I stedet ser eleverne korte videoer, som læreren laver, inden timen begynder. Man bytter om på, hvad der er lektier og hvad der er undervisning. Så undervisningen, den tager man selv, når det passer en. Undervisningsformen kaldes flipped learning eller flipped classroom og blev udviklet i 2000 af en amerikansk universitetsprofessor. Ideen med det er, at læreren får mere tid til den enkelte elev. Og det er også her, man måske støder på nogle problemer, hvor man så har brug for hjælp. Og så er jeg her. Det er jeg ikke, hvis jeg gav de ting for som lektie. Så vil de sidde derhjemme med dem alene og ikke have mulighed for at få hjælp. Der er meget, meget kortere ventetid på Karoline. Siden 2009 er antallet af elever i en gennemsnitlig dansk folkeskoleklasse steget fra 20,4 til 21,4 elever per klasse. Du er noget langt, kan jeg se. Og med flere elever i en klasse bliver differentieret undervisning sværere. Men på Højby Skole mener de, at flipped learning kan være med til at knække koden. Det gør, at jeg har mulighed for at få tid med den enkelte elev, i stedet for at stå med hele klassen på én gang. Jeg kan meget bedre differentiere. I Danmarks Lærerforening er de nervøse for, at undervisningen vil kunne tabe de svage elever. Hvis ikke man forstår, hvad der er på den video, og ikke kan få hjælp derhjemme til at forstå det, jamen så hjælper det jo ikke noget at se videoen 3, 4 eller 7 gange. Men det er ubegrundet, mener professor fra Aarhus Universitet, Niels Egelund. Den tid, der bruges på klassen, den kan bruges på, at læreren faktisk bruger mere tid på nogle af de svage elever, som skal have det forklaret måske lidt anderledes og have nogle særlige opgaver. Og for Henrik Schmidt har undervisningen med flipped learning gjort det nemmere at regne den ud. Og så står vi tilbage med x er lige med 6. Det er omkring et år siden Højby Skole gik over til at bruge de nye metoder, og skolen siger, at der har været meget positive tilbagemeldinger fra både forældre og elever. Onsdag før påske